det her dias, det hedder, hvordan skal man undervise i morfologi? Og det er måske en lidt dum titel, fordi at jeres modul jo egentlig ikke handler om det didaktiske, men mest om teorien bag det. Men i hvert fald så vil jeg her gennemgå kapitel 4 i Elbrugs læsning og læseundervisning, og jeg vil gennemgå den artikel af Elisabeth Arnbach, der hedder Skriftens betydningsprincip, en effektiv genvej til læsning og stavning. Og de første dias her, de er udarbejdet på baggrund af Elbrugs bog. Jeg springer lige tilbage til dias 1. Morfologi, det er læren om morfemer. Og morfologi, læren om morfemer, det vil sige viden om, hvad et morfemerord er for noget. Viden om, at der er 5 forskellige slags morfemer. Bøjningsmorfemerne er en af de 5 forskellige slags. Ikke? Orddannelsesregler. Hvordan sætter man ord sammen til sammensatte ord på dansk? Og så er det også, morfologi handler også om det morfematiske princip, eller det Elisabeth Arnbach kalder betydningsprincippet. Nemlig det princip, der handler om, at morfem altid staves ens, ligegyldigt hvordan det lyder. For at vide om morfologi, så synes jeg også, man skal vide, hvorfor det der med at lære morfologi, det er vigtigt for læsning og stavning. Så de her emner vil jeg komme ind på i det her dias. Vi starter lige med det første. Et morfem er, altså hvis man skal forklare det meget enkelt, så hvis man tager en fotokopi af ordet på papir, så er morfemerne det er de mindst betydningsbærende dele, ordet kan klippes i stykker i. Forskellen på et sem og et morfem, det er jo begge dele er jo noget med betydning. Jeg sagde lige før, at et morfem det er den mindste betydningsbærende del af ordet. Men det er et sem sådan set også. Men hvis man tager et ord og opløser betydningen i betydningsdele, så har man semerne. Altså ordet ungkarl, det har 4 semer. En ungkarl, det kan ikke være en kvinde, det skal være en mand. Det skal også være et menneske. Man kan ikke kalde en kat for et ungkarl. Så skal det også være en, der er voksen, og en, der er ugift. Så det er de grundlæggende 4 semer i ordets leksikalske betydning. Det er semerne. Ordet ungkarl har derimod kun 2 morfemer. Det hedder altså 4 semer, men det er kun 2 morfemer. Fordi morfemerne, det er de betydningsdele, man sådan rent fysisk kan klippe ordet over i, hvis det stod på et stykke papir. Ung og kal. Det er 2 morfemer og 4 semer i ordet ungkarl. Det er forskellen på et sem og et morfem. Og det er derfor, vi siger, at et morfem det er de mindste betydningsbærende dele, man kan klippe ordet i stykker i rent fysisk. Så morfemer er altså synlige, ikke også, i ordet. Det er semer, ikke? Og det er derfor, at morfemer de er så vigtige i læser- og staveprofessen. Der er 5 forskellige slags morfemer. Der er præfixmorfemerne, som u, mis, gen, van, be, uven, mistrives, gendannelse, vandskabning, beholde, begære, bestå, forandre, forblive, undvære, undgælde, asocial, disharmonisk. Det er præfixmorfemerne, alle dem her. Det er sådan nogle, man sætter foran sit rodmorfem for at ændre dets betydning. Rodmorfemet, det er nemlig ordets grundbetydning. Hvis man har et rodmorfem, der hedder handle, så kan man sætte B foran, så får man ordet behandle. Fugemorfemerne, det er dem, der binder rodmorfemer sammen til nye ord, nye ordstammer. Altså hvis man sætter... Nu kan jeg selvfølgelig ikke finde på noget. Hvis man sætter fugl og bur sammen, så hedder det ikke et fuglebur, så hedder det et fuglebur. Så der kommer et fugemorfem ind. Der er ikke fugemorfemer i alle sammensatte ord, men i mange er der. Så er der afledningsmorfemerne. Det er alle de morfemer, man sætter bag ved rødmorfemet for at ændre dets ordklasse. Ing, Else, Eri, og der er mange flere. Jeg skal nok komme med en oversigt om lidt. Men... det, der er interessant ved de her afledningsmorfemer, det er, at de kan ændre ordets ordklasse. Hvis man fx har et udsagnsord, så kan man sætte Ning eller Else bagved, så får man et navnord ud af det. Forelsk dig,
det er jo, så er der forelske, der er det et udsagnsord. Men hvis man sætter else bagved, så bliver det til forelskelse, så er det blevet navnord. Flyt dig. Flyt, det er et udsagnsord. Men hvis man sætter ning bagefter, så er det blevet til flytning, så er det blevet til et navnord. Det er det, afledningerne kan gøre. Ikke kun i forhold til udsagnsord og navnord, men også andre ordklasser kan de ændre. Så definitionen på et afledningsmorfem, det er, at det er et morfem, der ændrer ordklassen, ændrer rodmorfemens ordklasse. Så er der bøjningsmorfemerne, som jo på dansk kan ændre tid, tal, det kan ændre fra aktiv til passiv og omvendt, det kan ændre bestemthed, grad osv., alt efter hvad for en ordklasse det er. Der kommer også en oversigt. Det er de fem slags morfemer, som man faktisk skal have rimelig styr på, hvis man vil blive en sikker ordlæser, fordi man bruger altså sin viden om morfemer, når man afkoder ord. Vi starter med præfiksmorfemerne. De står før rodmorfemet, og de er bundne. Bundne vil sige, at de kan ikke være ord i sig selv. Man har ikke nogen ord, der hedder andis, be, og så videre. De ændrer ordenes grundbetydning. Nogle af dem ændrer ordenes grundbetydning til det modsatte. Hvis man sætter dis eller a eller u foran noget, så bliver det til det modsatte. Andre ændrer ordenes grundbetydning på en anden måde. Altså hvis man sætter b foran holde, så ændrer det sådan lidt betydning holde, men det ændrer ikke betydning til det modsatte. Rodmorfemerne. Hvis man kender orddannelsesreglerne, så kan man af rodmorfemerne danne nye ord, som ikke findes i ordbogen, men som alligevel er forståelige. Og det er skidesmart, ikke også? For eksempel så kunne vi alle sammen godt forklare, hvad lækker søvn er for noget, eller hvad monstermis er. Det er ord, der ikke findes. Men fordi vi ved, at det centrale betydningsbærende morfem i et sammensat ord, det er det sidste, så ved vi, at lækker søvn, det er en slags søvn. Og vi ved, at en monstermis, det er en slags kat. Ikke også? Det er fordi vi kender orddannelsesreglerne, så kan vi faktisk lave nye ord. Rodmorfemerne, de er ubundne, fordi de kan udgøre ord i sig selv. Lækker er et ord i sig selv, søvn er et ord i sig selv, monster er et ord i sig selv, mis er et ord i sig selv, osv. Så er der fugemorfemerne. De binder rodmorfemerne sammen i nogle sammensatte ord. Desværre så er der ikke rigtig nogen forklaring på, hvorfor nogle sammensatte ord har fugemorfemer, og andre ikke har. Altså, det hedder fodboldbane, så der er ikke noget fugemorfem i det sammensatte ord. Det hedder ikke fodboldsbane. Til gengæld så hedder det ikke gårdplads, det hedder gårdsplads, så der er et fugemorfem i det ord. Ikke? Det er helt tilfældigt, hvornår der er fugemorfem, og hvornår der ikke er. Så det er der desværre ikke noget, man kan sige om. Så er der afledningsmorfemerne, de står bagefter rodmorfemerne, og de er bundne. De kan heller ikke være ord i sig selv. De ændrer rodmorfemens betydning og ordklasse. Der er nogle afledningsmorfemer, der er mere aktive end andre. Der er nogle afledningsmorfemer, der ligesom er sådan, hvad skal man sige, nu er de brugt, og nu kan man ikke lave nye ord af dem. Men der er nogle, der stadigvæk, man laver stadigvæk brug til at lave nye ord. Der er for eksempel den der ER. Hvis man har et navnord, der hedder Skype, så kan man sætte ER bagefter, så bliver det til et udsagnsord, så skyper man. Man kan sætte lige bagefter, finurlig er heller ikke et sindssygt gammelt ord. Det er sådan, at man sætter lige bagefter, så bliver det til et tillægsord. Ikke? Man kan sætte ingen bagefter, eller ingen bagefter. For ikke ret mange år siden, der florerede der sådan et ord, der hedder brianisering. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men det var i hvert fald et om jeg så må sige, hjemmelavet afledt ord. Fordi man kan godt lave nye ord ved hjælp af afledningsmorfemer. I hvert fald ved hjælp af de her tre afledningsmorfemer. Men der er mange flere afledningsmorfemer end de her tre, og de kommer om lidt. Så er der bøjningsmorfemerne. Der er navnordsbøjninger. Og når jeg har skrevet ø, så betyder det, at der ikke er et bøjningsmorfem. For eksempel på dansk, der har vi ikke nogen nominativ, akkusativ og dativ endelse. Der er kun én kasus, og det er den der SES-endelse, som betyder genitiv eller ejefald. Så vi kan egentlig ikke rigtig se på ordene, om de står i nominativ eller akkusativ. Vi kan ikke rigtig se, om de er grundledskasus, altså nominativ, eller de er genstandsledes kasus, altså akkusativ. Det skal vi regne ud, om de er grundlæder eller genstandsledes. Det skal vi regne ud på den rækkefølge, ordene står i.
Så vi har ikke særlig meget kasus på dansk, men vi har noget bestemthed og noget køn. Altså man er bestemt fælleskøn, dansk og rund, bestemt intetkøn, bordet. Og det svarer til artiklen, man sætter bagved. Så har vi også, når vi har ordene, navnordene i ubestemt form, så har vi ikke nogen endelse på. Så kan man ikke se, om det er fælleskøn eller intetkøn. Og når vi har den her mærkelige nulform her, som er egentlig nulformen, det er jo egentlig, når der står dansker fængslet, så er det egentlig en bestemt dansker. Men vi bøjer det ikke, så det er en underlig slags mellemting mellem bestemt og ubestemt, sådan en slags nulform. Så har vi talbøjninger. I ental er der ingen endelse på rødmorfemerne og navnordens rødmorfemer, men i flertal der kan man sætte flere forskellige endelser på. E, ER og R. Hus, der sætter man E på. Blomster, der sætter man ER på. Og byer, det ender på E, så der sætter man kun R på. Så er der nogen, der slet ikke. Så er der nogen, der slet ikke bøjes. Det hedder et hold, men det hedder også flere hold, så derfor har jeg også skrevet ø her. Nogle ord flertalsbøjes, som sagt, ikke? Og nogle ord findes kun i flertal. Bukser for eksempel findes kun i flertal. Man kan altså ikke sige en buks, det er der ikke noget, der hedder. Og så har jeg endda ikke taget den meget mærkelige flertalsform med, der er i uregelmæssige ord, som hedder en mand, flere mænd. En gås, flere gæs, altså det faktum, at vi på dansk også talbøjer ved at skifte vokalen ud. Det er de uregelmæssige ord. De her endelser gælder kun for de regelmæssige ord. Det var navnordens bøjning. Dem skal man have styr på, så man kan ikke, man skal ikke kæmpe sig af sådan noget gammeldags bøjningstræning, når man snakker om mennesker med læse-stavevanskeligheder. Så er der de finitte udsagnsords bøjning. De finitte udsagnsord, det er dem, det udsagnsord, man kan sætte jeg foran. De findes i nutid og datid. Og der er igen i datid det her fænomen, der også var for navnordene, nemlig vokalskift. Ikke? Det hedder ikke, jeg frysede, det hedder, jeg frøs. Ikke? Men normalt i regelmæssige udsagnsord, der sætter man TE eller ED bagefter. Så er der det, man kalder modus. Bydeform og indikativ. Og indikativ, det er både nutid og datid, altså de to former heroppe. Og bydeformen eller imperativ, det er ordets rod. På dansk der er der ikke nogen bøjningsendelse i bydeform. Der er bydeform simpelthen bare ordets rod. Så har vi også et bøjningsmønster, der hedder diatese. At man i aktiv sætter, i hvert fald hvis det er nutid, R eller ER foran. Ikke også det for den her. Men i passiv, der erstatter man R med et S. Så er der de infinite udsagnsord. Det er alle dem, som man ikke kan sætte jeg foran. Dem, der ikke kan udgøre udsagnsled i sig selv. Men som måske hjælper det finite udsagnsord med at lave et udsagnsled. Det er navneformen, hvor man sætter E på. Det er den lange tillægsform, hvor man sætter ENDE på. Det er den, som dårlige stavere og dårlige læsere tit forveksler med navneordenes flertalsendelse ENE. Ja. Den lange tillægsform, og så er der den korte tillægsform. Et udsagnsord i navneform, for at tage det første, det bruges som et navneord. Ikke? Altså det her med at danse, jeg hader at danse, der er det blevet brugt som sådan en genstandsled i den her sætning. Så det bruges altså, de her navneform bruges på samme måde som navneord bruges. For eksempel som grundled eller genstandsled. Det smarte ved de her navneform, det er, at de tit indeholder en hel mening, altså noget, der ellers ville kræve en hel sætning. Hvis man skulle lave, hvis man ikke måtte bruge navneform, så ville det hedde, jeg hader, når vi skal danse. Så ville man skulle bruge en hel sætning til at sige det, man her kan sige med en navneform. Så er der de lange tillægsformer. Dem bruger man jo som tillægsord. Det er derfor, de hedder tillægsformer. Eller som adverbier. Altså et adverbium, det er jo ligesom et tillægsord, det siger bare noget om handlingen i stedet for personen. Hun er bedårende, der bliver det brugt som et tillægsord til hun. Ikke? Han er ikke kommet sovende til det, det siger noget om, hvordan han er kommet til det. Det er altså et adverbium. Den korte tillægsform, det er den, vi bruger i før nutid og før datid. Har set, havde set. Ikke? Det er set af kort tillægsform i begge tilfælde. Så de her infinite former, dem skal man altså også kende, i hvert fald hvis man skal
kunne skrive noget, hvor man bruger andet end nutid og datid, ikke? Så skal man kende de her infinite udsagnsordsbøjninger. Og nu snakker jeg om at skrive. Man skal altså også kende dem for at blive en sikker ordlæser. Fordi det, der er karakteristisk for dårlige læsere, det er tit, at de ikke helt har fat i endelserne. Og som jeg snakkede om i videoen til fonetik, man kan jo ikke høre sig til endelserne. Man bliver jo nødt til at vide det her, for at man kan afkode ordet, finde ud af, hvad for et ord det er. Er det et tillægsord, er det et navnord, eller er det et udsagnsord? Man er simpelthen nødt til at kende de her endelser og kunne genkende dem. Og man er også nødt til at have dem som ortografisk parate ordbilleder, når man skal stave. Man er nødt til at vide noget om ordklasse og bøjningsmorfologi. Tillægsordenes bøjning. Fælleskøn og intetkøn har vi her igen, fordi at tillægsordene, de er jo kongruensbøjet. De følger i tal og køn det navnord, de lægger sig op af. Det er også rigtig godt at vide, når man læser, ikke? Og så ved man, hvis man har et tillægsord i en eller anden bøjning, så kan man forvente, at navnordet også har den endelse. Tal, ental og flertal, og så er der noget, som er specielt for tillægsordene, nemlig grad. Man kan bøje et tillægsord i positiv, så hedder det bare pæn. Man kan også bøje det i komparativ, pænere. Den hedder komparativ, fordi så er det jo pænere end noget andet. Så sammenligner man compare, ikke også? Man kan også bøje den i superlativ. Så hedder den EST, pænest. Så er det den allerpæneste. Så er den ikke sammenlignet med noget. Det er tillægsordenes bøjning. Så er der stedordene. De har bare kasus i stedet for bøjningsmorfemer. Så der kan man ikke rigtig snakke om bøjningsmorfologi, men jeg har lige lavet en oversigt over stedordens kasus, så kan I kigge lidt på den. Det var bøjningsmorfemerne. Nu kommer vi til orddannelsesreglerne. Sammensatte ord, de får deres ordklasse og deres grundbetydning fra det sidste rodmorfem. Og som Elbro, han skriver i kapitel 4, den elev, den kursist, eller alt efter om det er en voksen eller en ung, I har fat i, ikke? Der med det samme tager fat i, hvis man nu siger, at man ser et langt ord, man ikke kan genkende umiddelbart, så er det den læser, der tager fat i det sidste ord, rodmorfem, som er bedst til at genkende ordet, hurtigst til at genkende ordet. Så det er altså en rigtig god strategi at lære de her lidt usikre læsere, at de skal læse ordet bagfra, de skal tage fat i det sidste rodmorfem. Det er det, der bestemmer ordklassen og grundbetydningen. Og så læser man ordet baglæns derfra. Hvis det sammensatte ords første rodmorfem har stød, ligesom tog og sko, så mister det både stød og længde ved sammensætning. Så bliver det til togvogn og skosnude. Og det kan godt gøre rodmorfemerne som tog og sko lidt sværere at genkende i sådan nogle ord her. Ikke? Så hvis måske man skal bruge lidt ekstra tid på at træne og gøre kursisten opmærksom på det her med, at der sker noget med rodmorfemernes lyd, i hvert fald med det første rodmorfemens lyd, når det bliver sat sammen, det skal man være opmærksom på. Man kan måske ikke nødvendigvis genkende sko som den der lyd med det lange o med stødevand. Man skal lige omstille hjernen til, at det faktisk er samme ord som sko i skosnoden. Så har vi ind under orddannelsesreglerne. Nu har jeg så taget nogle dias med bøjningsmorfemerne, men ind under orddannelsesreglerne har jeg altså også taget afledningsendelserne eller afledningsmorfemerne. Og de er vigtige. De kan også bruges til at lave nye ord med, nemlig. Altså man kan lave nye ord ved at sætte rodmorfemer sammen, men man kan også lave nye ord ved at sætte afledningsendelser på. Og der har vi nogle morfemer, der kan ændre ord fra udsagnsord til navnord. Ning, else, rig, selv, I den der video, hvor jeg modellerer en morfologisk analyse, der kommer jeg med en masse eksempler på det. Så har vi nogle morfemer, der kan lave om fra tillægsord til navnord, og det er dem her. Hed, dom og skab. Fra navnord til udsagnsord, ERE. Fra navnord til tillægsord, agtig, lisk, som, et, løs. Og fra navnord til adverbier. Det kan godt være, at jeg har glemt nogle afledningsmorfemer, men det her det er i hvert fald de vigtigste afledningsmorfemer. Det er dem, hvor man siger, hvis I nu sørger for at arbejde med jeres kursister med de her afledningsmorfemer, så vil de være godt klædt på. Eller man kunne også sige, hvis I finder et
et materiale, et undervisningsmiddel, hvor at eleverne skal arbejde med afledningsmorfemer, så skal I tjekke, at, at de er med. Ikke? Så det er nogen, de får arbejdet igen. Betydningsprincippet er som sagt, at et morfem det staves ens i alle ord, og selvom det ikke lyder ens. Betydningsprincippet det kan godt være lidt i vejen for begynderlæserne. Altså hvis I har nogle kursister, der faktisk er på begynderlæserniveau, altså de er ved at erstatte den der visuelle læsestrategi med en fonologisk læsestrategi, de først er ved at lære at lytte efter lydene, så skal man ikke snuppe et undervisningsmateriale om morfologi, fordi så kan det godt være i vejen. Så morfologisk undervisning i morfologi er ikke nødvendigvis godt, hvis læseren er meget, meget dårlig. Men hvis læseren har, om så må sige, knækket koden, har fanget det der med lydene, så kan man begynde at undervise i morfologi. Altså, fordi det der betydningsprincip, eller det morfematiske princip, det der med, at morfem altid staves ens, det er både en hjælp, og det er også en forhindring. Det er træls, når man skal stave rigtigt. Ikke? Også fordi, at man kan ikke høre sig til, at viste, det staves V-I-D-S-T-E. Der skal man vide noget om morfologi. Det er derimod en stor hjælp, når man skal læse, at man måske har set morfemet før, og derfor kan genkende det. Men hvorfor man så skal lære om morfologi for at blive god til at læse og stave, det er det, Elisabeth Armbach har beskæftiget sig med. Altså man kunne jo sige, jamen, er det ikke nok at være rigtig god til enkeltlydsprincippet og princippet for betingede lydfølger, altså lydprincip 1 og 2, er det ikke nok at bare være skidegod til dem? Det er det ikke helt, siger Elisabeth Armbach, fordi man ved fra forskning, at gode læsere, de bruger dels betydningsprincippet i læseforståelsesprocessen, ikke også? Fordi at man kan ikke høre forskel på ordklassernes endelser. Og det er faktisk vigtigt for forståelsen, om der står de to køerne til stranden, så er det jo nogle bønder, ikke? Eller de to kørende til stranden. Det er super vigtigt for forståelsen. Det er to helt forskellige billeder, man danner her, ikke? Derfor er det ikke nok at have den her perfekte fonologiske læsestrategi. Man skal altså også vide, at når det er kørende, så er det noget om processen, hvordan de kom til stranden. Og når det er kørende, så er det et navnord, så er det, hvad tog de to kørende til stranden, så er det et genstandsled, en genstand. Ikke? Det her, det er det værd med det her at være en genstand. Rimelig vigtigt for læseforståelsen. Ikke? Så gode læsere, de bruger betydningsprincippet i læseforståelsesprocessen, sådan på enkeltordsniveau. Gode stavere, de bruger også betydningsprincippet, for man kan ikke høre sig frem til morfemerne. Hvis ord slutter på R, som i kør, bær, lær, så er der ingen, der kan høre nutidsæret. Så man, det hjælper ikke noget at sidde og tænke, kan jeg høre, om det skal være lærer eller lærer? Det den gode staver gør, det er, at han spørger sig selv, hvilken ordklasse er ordet, hvilket led er ordet, okay, hvilke af bøjningsmorfemerne skal så på. Det er den her strategi, det er det, I skal lære jeres kursister at tænke, når de staver. Der er heller ikke rigtig nogen, der kan høre, at der er fire lyde i anden stavelse af brydning, og der er heller ikke fire lyde, der er kun N, I, og så den der... Det der lange nasale ende, ikke? Så man kan ikke høre fire lyde. Man kan ikke høre sig frem til, at der skal stå N, I, N, G. Men den gode staver spørger sig selv, kunne ordet være sat sammen af et rødmorfem og et afledningsmorfem? Hvilket rødmorfem? Hvilket afledningsmorfem? Okay, det er det der ning, som jeg kender. Det kender jeg fra andre ord, så jeg ved, hvordan det staves. Så skriver jeg det. Brydning. Det er sådan, den gode staver tænker. Så for at blive god til at stave, så er det altså nødvendigt, at man bruger betydningsprincippet. Og det gør gode staver også, det ved man. Nu er vi altså inde i den her artikel, der hedder Udnyttelse af skriftens betydningsprincip. En effektiv genvej til læsning og stavning. Elisabeth Arnbach, hun har i et forskningsprojekt fundet ud af, noget ret interessant rent didaktisk set, nemlig at morfologi er det eneste område, hvor viden i sig selv påvirker læsefærdigheden. Så bare det, at man ved
hvilke morfemer et ord kan bestå af. Det fører til sådan en intuitiv strategi over for lange ukendte ord. Det har Arnbach bevist. Altså hun har simpelthen set, hvad sker der med nogle svage læsere, hvis man underviser dem i morfemer, men egentlig ikke sådan træner det med dem. Det har faktisk en effekt, selvom man ikke engang træner det. Altså, så uanset tidspunkt, metode, træningsmængde og andre faktorer, så har viden om morfemer en effekt i sig selv. Det kunne man også sige. Det jeg siger her er også, det betyder egentlig ikke så meget, hvad for et undervisningsmateriale I vælger. Bare de kommer til at vide noget om de ting, jeg lige har gennemgået. Man skal blive bedre til morfemer om for at forstå ukendte ord, for at udvide sit ordforråd. Hvis man for eksempel møder et, det har jeg godt nok ikke læst det her, for det er noget Elbro har skrevet i kapitel 9 i læsevanskeligheden. Hvis man møder et langt ord, man ikke kender, så er det, der karakteriserer en god læser, det er, at han forsøger at bruge konteksten til at regne betydningen ud. Hvis man for eksempel møder et ord, der hedder broklaphængselskruer, og man tænker, det er sgu langt, og det kender jeg ikke, så bruger man morfemerne til at regne det ud. Man starter med at læse ordet bagfra. Det er nogle skruer, og de sidder på en klap, som sidder på en... De sidder på et hængsel, som sidder på en klap, som sidder på en... Så har man regnet ordets betydning ud på den måde. Så gode læsere, der møder ukendte ord i tekst, de opgiver ikke bare. De begynder heller ikke at slå det op i ordbogen med det samme, for det tager for lang tid. De bruger en meget mere hurtig og effektiv strategi, nemlig den morfematiske strategi. De prøver at dele ordet op i morfemer, og derved regne dets betydning ud. Det kan I måske genkende fra jer selv, at I gør... Måske når I læser noget på engelsk, eller norsk, eller svensk, eller sådan noget, så bruger man faktisk, så forsøger man at regne ordet, lange ordets betydning ud ved at dele dem op i morfemer, når man læser. Og det er lige præcis det, der gør, at man får udvidet sit ordforråd, fordi det ved man også, at de elever, der udvider deres ordforråd hurtigt, det er de samme elever, som dem, der bruger en morfematisk strategi på ukendte ord. Så det er også for at blive bedre til at udvide sit ordforråd gennem læsning. Man udvider jo ikke sit ordforråd ved hjælp af, at man får 10 nye ord af læreren hver uge. Man udvider sit ordforråd mest effektivt ved at læse. Og der skal man bruge den morfematiske strategi. Det er ikke, siger Elisabeth Arnbach, det er ikke ligegyldigt, hvilken rækkefølge man lærer eleverne morfemerne i. Hun kalder det jo elever, for hun tænker på børn, men altså, det er jo også det niveau, mange af jeres, dem I kommer til at arbejde med, de er på. Man skal ikke bare arbejde med alle slags morfemer på én gang. Man skal starte med rødmorfemer, så kommer bøjningsmorfemer, så arbejder man med forstavelsesmorfemer og til sidst afledningsmorfemer. Og så kommer I til at tænke på, at jeg har da glemt en. Ja, det har jeg, det er de der kitmorfemer. Men dem skal man arbejde med samtidig med, man arbejder med rødmorfemer. Trin 1, rødmorfemerne. Arnbach foreslår nogle aktiviteter, som virker. Gå på jagt efter rødmorfemer i ord med bøjningsendelser. Altså, se om eleverne kan, kursisterne kan skralde bøjningsendelsen væk og nå ind til rødmorfemer. Gå på jagt efter rødmorfemer i sammensatte ord. Altså, del fodboldstøvler op. Del gårdsplads op. Sæt delestreger. Altså klassiske morfemdelingsøvelser. Den sammensatte ord, hvor er rødmorfemer, det kan også være en god øvelse. Der er nogen, der laver sådan en dominoagtig spil med rødmorfemer, hvor at man får, at der på dominobrikken står noget, der ikke passer sammen. Altså der står for eksempel pladsbil på et, og så står der rød gård på et andet, så skal man sætte det der gård sammen med det med plads, så får man gårdsplads. Så skal man bare finde et, der passer sammen med det næste rødmorfem. Så dominobrikker, hvor der på hver dominobrik er to rødmorfemer, der ikke kan danne sammensætte ord, men som man så skal finde nogle andre dominobrikker for. Så kan man også lave det der med popcorn, hvor man laver en masse små sedler i noget tyndt papir, skal jeg helst sige, der er smart, I kender det måske godt. Og så laver man nogle stik, og et stik, det er ordet og dets antal morfemer. Altså man skriver for eksempel brug, klap, hæng, sølv, skrue, og der er 6 morfemer, ikke også? Og så har man, så skriver man brug, klap, hæng, sølv, skrue på et stykke papir, krøller det sammen, og skriver
et sekstal på et andet stykke papir og krøller det sammen. Og så laver man en masse af de her stik, indtil man har sådan en hel skål med sammenkrøllede papirkugler. Der er ordet popcorn, så kaster man, hvis det er børn, så kaster man det op i luften. Og så skal de være fange to, og så skal de så gå rundt og bytte sig til rigtige stik. Man skal selvfølgelig også tale om, hvilket af de sammensatte ords morfemer, der bærer mest af betydning. Altså det der med, at man skal starte bagfra. Og alle de ord, der arbejdes med, det er en pointe fra Arnbach, de skal være betydningskonkrete. Og det betyder, at man skal tage, hvis man vil have et langt ord, ikke, så skal man tage et ord for eksempel som appelsin, som er noget, man kan se, høre, lugte, røre ved. Sansbart, konkret ord. Man skal ikke tage et langt ord som posttraumatisk stresssyndrom. Altså, det kunne ellers være sjovt at opløse i morfemer, men det er dumt. Man skal tage nogle betydningskonkrete ord. Altså nogle ord, hvor man, hvis det er udsagnsord, så dækker det konkrete handlinger og ikke sådan abstrakte følelser. Hvis det er navnord, så er det nogle ting, man kan se og røre ved. Det betyder faktisk noget, at ordets betydning er konkret, fordi så kan man bedre abstrahere fra semerne, som jeg snakkede om før, og koncentrere sig om morfemerne. Det er jo det, man skal, ikke? Det er jo det, man skal, når man skal lære om rodmorfemerne. Så skal man væk fra den der underliggende betydning og koncentrere sig om det der med, hvordan kan vi klippe ordet i stykker? Hvad er det for nogle synlige betydningsdele, der er i ordet? Betydningskonkrete ord eller rodmorfemer, det er navnord om ting, der kan ses, smages, høres, lugtes eller føles. Man skal arbejde med nogle ord som stol, hund og gaffel, og ikke med ord som møbel, dyr og bestik. Man kunne ellers sige, at bestik, det er da sådan rimelig sansbart. Ja, men gaffel er bare endnu mere konkret. Ikke? Dyr, det er jo heller ikke helt så konkret som hund. Møbel, det er heller ikke helt så konkret som stol. Udsagnsord, de skal henvise til en bestemt handling. Det skal være gribe, løbe og råbe, og ikke sådan kom, var og fik. Kom, var og fik dækker nemlig over mange forskellige handlinger, og det bliver forvirrende, ikke? Også hvor man gribe dækker ikke over så mange forskellige handlinger. Løbe dækker heller ikke over for mange forskellige handlinger. Det skal være så betydningskonkret som muligt, det man arbejder med her i trin 1, hvor man arbejder med rodmorfemer. Trin 2, det er at arbejde med bøjningsmorfemerne. Bøjningsmorfemerne, det er bundne morfemer. Så de betyder ikke noget i sig selv. Derfor er de noget sværere at arbejde med end rodmorfemerne. Og det er derfor, man starter med rodmorfemerne. Man først kommer til bøjningsmorfemerne på trin 2. Men bøjningsmorfemerne, de er alligevel lidt nemmere end aflednings- og præfiksmorfemerne, fordi de kan ikke forveksles med rigtige ord. Præfiks- og afledningsmorfemer, de kan forveksles med rigtige ord. Ikke? Hed kan forveksles med hed, som i varme, ikke? Skab kan forveksles med et skab. Forstavelsen, præfikset mis, kan forveksles med katten, ikke også? Så der er en grund til, at trin 2, det er bøjningsmorfemerne. Og der kan man, der foreslår hun så en rækkefølge, man gennemgår bøjningsmorfemerne i Arnbach. Og det forslag er selvfølgelig baseret på, hvad hun har fundet i sin forskning, der er mest effektivt. Og det mest effektive, der er, at man først gennemgår navnordens bøjningsmorfemer, fordi de er ikke så abstrakte. Altså det er rimelig nemt at forestille sig, at man kan tælle en ting, ikke også? Hvis man nu vælger nogle betydningskonkrete navnord, og det skal man i starten, ikke? Nogle betydningskonkrete navnord, så er det jo bolde og stole og gafler og sådan noget, og de kan jo godt tælles. Det er sådan rimelig nemt at forholde sig til talbøjningerne så, og bestemthedsbøjningerne. Efter man har gennemgået navnordens bøjningsmorfemer og husket, at det skal være betydningskonkrete navnord, så gennemgår man udsagnsordenes finitte bøjningsmorfemer. Hvor at det er nutid og datid, for det er ret enkelt. Og først herefter, så kommer man så til de her infinitte former. Fordi infinitte former, de er lidt svære. Fordi det er de der former, som gør, at udsagnsord kan fungere som tillægsord eller navnord. Det kan godt være lidt forvirrende. Så man skal sørge for, at ens elev eller kursist er helt sikker i de finitte bøjningsmorfemer, inden man går i gang med de infinitte bøjningsmorfemer. Tillægsordens bøjningsmorfemer, dem tager man til sidst, fordi det er meget forvirrende, at der er kongruensbøjning.
Det med, at der er engelsklærer, I ved jo også, at konkurrencefejl, det er en af de helt store fejl i engelsk. Ikke? Og det er det faktisk også i dansk, hvis man er en svag staver, ikke? En svag læser. Fordi konkurrencebøjning, det kræver, at man kan lade som om, at egenskaber kan tælles. Ikke? At gul kan tælles på samme måde som roser, de gule roser. Og det er ret abstrakt, det der med at lade som om, at egenskaber kan tælles, at tillægsord kan tælles. Så det er til sidst, man tager dem ud af bøjningsmorfemerne. Så det var rækkefølgen af, hvilke slags bøjningsmorfemer. Der skal også være en progression i arbejdet på den måde, at man i starten arbejder med ord i sætninger. Man skal altså ikke starte med bøjningsskema og sige, nu har vi en liste med 10 udsagnsord, dem skal I bøje nutid og datid. Sådan skal man ikke starte. Man skal starte med udsagnsordene inden i nogle sætninger. Og det skal man, fordi at det er jo faktisk vigtigt. Hvis man nu for eksempel skal finde bøjningsmorfemet i stiger, så er det jo vigtigt at vide, om det er et udsagnsord eller det er et navnord. Fordi hvis det var et navnord, så vil jeg dele det her. En stige, flere stiger, så er det flertalsendelsen er. Men hvis det var et udsagnsord, så vil jeg dele det her. Stig op, ikke også? Et udsagnsord, rodmorfem. Og så nutidsendelsen er, solen stiger. Så det er ret vigtigt at vide, ikke også? Og det, den information, altså det er jo helt entydigt, når det står i en sætning, om det så er navnordet eller udsagnsordet, så behøver man slet ikke at tænke over det. Derfor er det nemmest at arbejde med ord i sætninger i start. Det, der er også en god idé, et andet godt princip for progression, det er, at man giver eleven en række ord, og så lader dem opdage, at der for eksempel er to flertalsvarianter, E og ER. Og først derefter, så giver man dem så reglen for, hvornår at flertalsendelsen er E, og hvornår den er ER. Og den regel kan I se nederst på side 13 i Arnbachs artikel. Men altså, lad være med at give reglerne i starten. Lad dem finde systematikken først. Lad dem lige opdage, at der er to forskellige flertalsbøjningsendelser til navnord, inden at de giver reglen. Det er også et godt princip for progression, især når det er nogen med læsevanskeligheder. Når man arbejder med bøjningsmorfemer, så kan man lave forskellige aktiviteter. Altså man kan slette bøjningsmorfemerne, og så skal man trække streg fra sætningen over til det rigtige bøjningsmorfem. Kan man sige, roserne var pænest end violerne? Nej, det kan man ikke, men man kan godt sige, roserne var pænere end violerne. Så skal der en streg derhen. Hanne var sød, men Anne var sød. Og rå, kan man godt sige. Ikke? Man kan sådan set også godt sige sødest. Hvis man skal have stregen til at passe, så må det være sød og rå. Så det er sådan nogle trækkestregøvelser for sætninger til fra rodmorfemet herover til det rigtige bøjningsmorfem. Det er en god øvelse. Man kan også lade eleverne forklare morfologisk komplekse ords betydning, fordi det betyder faktisk rigtig meget at lære at sætte ord på, hvis man er en svag læser. Så kan man få rigtig meget ud af at forklare, hvad en broklaphængsel skrue er. Det er så et ord, der ikke findes. Eller forklare, hvad emhættefilterpapir er. Det er et ord, der faktisk findes. Ikke? Så find nogle rigtig lange, komplekse ord, og lad eleverne forklare mundtligt, hvordan de regner ud, hvad de betyder, de her ord. Men igen, de skal selv opdage mønstre i bøjningsmorfologien. Bed dem om, find bøjningsmorfemet i spændende, løbende, kørende, spisende, irriterende. Der vil vi jo gerne have dem til at finde det der ENDE i de her ord. At se, at det er det, de her ord har til fælles. Ikke? Og så snakker vi om, jamen, hvad betyder det så ende, og hvad hører det til? Det er trin 3. Så kommer man til forstavelserne. Altså nu er vi færdige med rodmorfemer og bøjningsmorfemer. Så skal vi se at arbejde med forstavelser, med præfikser. Man kan ikke rigtig regne betydningen ud ved hjælp af forstavelser, sådan som man kan ved hjælp af rod- og bøjningsmorfemer. Men man kan jo tale med eleverne om forskellen på ord med og uden forstavelse. Altså det jeg skriver her, det er egentlig, man kan ikke forklare, hvad B betyder. Hvad betyder B? Det betyder ikke en skid, vel? Men det er alligevel et betydningsbærende element i ordet. Når det kommer på ordet, så betyder det noget, og derfor er det et morfem. Ikke? Når det kommer på gribe, så betyder det lige pludselig, så gør det en betydningsforskel, fordi der er jo lidt forskel på gribe og begribe.
drive, bedrive, stride, bestride, holde, anholde. Der er også forskel på modig og mismodig. Man skal måske starte med nogle af de lidt nemme præfiksmorfemer som u. Altså, hvad er forskellen på venlig og uvenlig? Den er til at have med at gøre. Den der med b, det var en af de svære. Men altså, tal med eleverne om forskellen på ord med og uden forstavelse. Om ikke andet, selvom det er lidt svært at lige sige, hvad b betyder, så bliver man opmærksom på det her præfiks, og så bliver man bedre til at læse ordene. Trin 4. Afledningsmorfemerne. Når forstavelserne, når man har arbejdet med dem, så går man til afledningsmorfemerne. Og de kan forveksles med rigtige ord, og det er sådan lidt tricky, ikke også? Det har jeg nævnt. Der er også det særlige ved afledningsmorfemerne. De optræder mere i nogle genre end andre. Fagtekster har tit rigtig mange afledningsmorfemer. Og mange af de afledningsmorfemer, det er nominaliseringsendelser. Det er afledningsmorfemer, som ing og else, hvor man har lavet udsagnsord om til navnord. Det kan man rigtig godt lide at gøre i fagtekster. For eksempel så skriver man ikke, at stavnsbåndet det blev ophævet. Man skriver stavnsbåndets ophævelse. Man skriver ikke, at så flyttede gårdene ud på marken. Man skriver efter gårdenes udflytning. Altså, der er rigtig mange nominaliseringsendelser i fagtekster. De fortjener måske en særlig opmærksomhed af alle de her afledningsmorfemer. Yes, that's it.